Okay. Ned hvor, hvor jeg har selv. Ja, altså hvis der er hernede for inden. Jeg opdagede det, da det var, jeg skulle ned og have ekstra dage på min celle. Ja. Men... Adgang forbudt renoveres. Ja, det var mystisk. Og, du kan ikke, og vi kan ikke åbne døren. Nå. Det var mystisk. Kunne ved, hvad der er inde bag ved den dør der. Det er det, jeg siger. Der foregår altså noget mærkeligt herinde. Ikke? Altså, hvad er det her? Adgang forbudt renoveres, og sådan låst. Vi kan ikke komme ind. Hvem har nøglen til det? Jeg forstår det simpelthen ikke. Og hvad? Altså, jeg forstår det simpelthen ikke. Jeg bliver nødt til at komme til bunds i det her. Jeg tror, jeg må have fat i direktøren. Jeg må have fat i en direktør, eller ja, en direktør for at høre, hvad de kender til det her. Om de overhovedet kender noget til det, fordi de snuser jo som regel, eller er jo som regel kun op på de fine direktørgange. Det er jo sjældent, man ser dem hernede hos os almindelige vagter jo. Ja, det er ikke særligt tit, det sker. Næ. Så, ja. Og nu bølle væk igen. Simpelthen utrolig med den. Altså, jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge en vakko til, hvis det er, at vakkoen hele tiden er væk. Kan I lige fortælle mig det? Jeg forstår det ikke. Vi skal ned og have fat i bølle. Ja. Så kan vi også lige holde øje med, om der sker noget her i fængslet. Kom så, bølle. Du skal ikke være hernede. Altså... Ej, hvad for noget? Ude af drift? Er bølle fanget? Ej! Er bølle fanget? Nej! Nej, ikke min bølle. Ikke ham. Nej. Det dur ikke. Nu tør jeg næsten ikke tage på patrulje. Det bliver for farligt. Jeg skal have min backup med. Altså, alle siger, at jeg er bare mega dårlig til at slås, ikke? Og så dur det ikke, at jeg ikke har min backup med. Nej. Det er jo en katastrofe. Hvad skal vi så gøre? Vi kan vel gå lidt patrulje hernede. Ja, vi kan gå lidt patrulje hernede, lige omkring vagtbord 2. Ja. Ja. Eller vagtbord 3 måske. Der er sådan rimelig sikkert. Se, der er en her. Nej, I skal ikke komme for tæt på, vel? Og I skal ikke droppe mig ting, vel? Det må I ikke. Jeg må ikke tage imod bestikkelse. Det er bestikkelse. Det dur ikke. Det dur simpelthen ikke. Vi tager lige og løber lidt rundt og patruljerer lidt her, ja. Lige sikrer os, der er styr på det. Lige tager herind måske og ser, om der er nogen i fitnesscenteret, som gør noget, de ikke skal. Det er godt nok en fed bane, den her, hva'? Nu er man lige skulle blive lidt bedre til at hoppe, måske. Sådan der. Hov, der kommer lige en der. Er du ude på ballade, hva'? Nej. Er der en i PvP? Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror faktisk ikke, der er PvP derinde. Jeg tror ikke, jeg kan give ham nogen på mulen, hvis der. Nej. Men må ikke bare jeg skulle fortsætte min patrulje her. Og lige se, om der dukker noget spændende op. Jeg var ude at gå min patrulje, og lige pludselig så fik jeg den her besked. Jeg har fået en besked. Hvad der står i den? Nej, den er repaired. Okay. Hej, Svik. Jeg har vigtig info. Mød mig i danske spil. W. W. Det må være min spion. Spion Wagner.dk. Han er altså rimelig flabet, vil jeg sige. Men det kan være, at han har vigtigt nyt, og så skal vi helt sikkert skal vi da helt sikkert lige have styr på, hvad det er for noget. Så jeg tror lige, at jeg drøner ned i danske spil, og så hører jeg, hvad han har at sige.
Wagner, han skrev, det var hernede, vi skulle mødes. Ej. Wagner, Wagner, hvor er du? Jamen, jeg er lige her. Hvad så der? Hvad så? Ja. Hold da op. Har du taget bodyguards med, eller hvad sker der lige der? Nej, de venter bare på, at jeg står lige i min bude, og så... ja. Nå, men i hvert fald, jeg har holdt øje med en officer, og han skulle kaldes Supermand. Okay. Hjælp dig noget? Ikke en meter. Siger mig ingenting. Men han har simpelthen noget, du kan bruge. Okay. Det første, jeg gjorde, det var, at jeg holdt øje med ham, og at jeg så ham forhøre en bot, eller en vagt deroppe. Ja, der bagt, ja, hvor der ja. Står holdt øje hele tiden. Hvad var det for en? Hvad var det for en vagtbot? Så var det bare vagt nummer 3. Han skulle passe på. 3? Han er rigtig farlig, ja. Og det der var, det var, at han giver altså cigaretter væk. Giver han cigaretter? Superman. Jamen, ja. Cigaretter, der er cigaretter indblandet. Og så, det er jo selvfølgelig nok, vel, fordi at det, du ved godt, er det, jeg er de ulovlige, det er de der ulovlige, du snakker om? Jo, dem der, ja. Dem der, ja. Som jeg fangede dig i? Ja. Sådan nogle, ja, har du, nu har du ikke røget nogen af det, for jeg tror, der er lidt fjollet tobak i nogle gange, du har ikke røget nogen af dem, vel? Nej. Men jeg skal lige være, det er fint, du har noget til mig, men siger du til mig, at en fange, der hedder Superman, stod og gav cigaretter til Vagtbot 3? Ja. Og det lyder fuldstændig sindssygt. Fuldstændig ja, sindssygt, også, altså. Det er sindssygt, fuldstændig ikke? Vanvittigt. Ja, men, jeg er rystet. Ja, det kan jeg lige så godt sige. Han gav mig sådan en nøgle her, ikke også? Og jeg tør ikke have den på mig, fordi at... Gav en nøgle? Nøgle? Hvem gav dig en nøgle? Han gav mig lidt. Jeg stjal den sådan lidt. Stjal du den? Er du lommetyv? Jamen, jeg hjælper jo dig, ikke? Og se her, værsgo. Tag den så. Skynd dig at tage den. Ja, det er den her. Nøgle. Ja, han tabte den nemlig. Jeg tænkte, han skal da ikke have en nøgle. Hvad er det for noget? Og så samlede jeg den op, og han lå ikke mærke til noget som helst. Så tænkte jeg bare, yes, den skal Svig jeg lige have. Fordi mig og Svig, vi er rigtig gode venner. På betaling, selvfølgelig. Betaling, ja. Nu har du givet mig noget. Hvorfor skulle jeg betale dig noget nu? Hva? Jeg siger, fordi du er retfærdig, Svig. Retfærdig? Ja, du er meget retfærdig, Svig. Hvad siger I, der står rundt omkring her? Er jeg retfærdig, hva? Ja, altså, hvad siger I? Nej. Du synes jeg ikke, det var fuldstændig rigtigt. Gå hen i hjørnet, fordi vi skal lige. Ja, jeg vil lige have dig hen i hjørnet. Sådan der, ikke? Du får lige lidt for din indsats. Sådan der. Ej, nu samler jeg dem op, altså. Hvad er det for noget? Ej, jeg har fået rigelig betaling her. Det er rigtig godt. Det er godt. Ja. Det er godt. Nu smutter han. Han er bare... Yes. Ej. Nu får jeg dem tilbage igen, nogle af dem. Ja. Altså, der er jo kaos hernede. Ja, altså, det er fordi, de ved nemlig, at de er spioner over det. Der er spioner over det hele. Vi skal virkelig passe på det her, altså. Ja, det kunne være, at vi smider lige så ind til dem der. Sådan. Ja, du fik, det er sådan en der. Ja. Så... Men ja, altså, der er masser af informationer og en dejlig nøgle. Jeg ved ikke, hvad det er for et depot, vel? Nej, det ved jeg. Nej, der ligger vel en masse gode sager derinde. Ja. Jamen, ja. Wagner, det er helt sikkert en rigtig godt skridt, det her. Det er helt sikkert noget, jeg kan bruge i min opklaringsarbejde, jeg tror. Det er ikke bare et skridt, det er et rigtig langt skridt. Ja, det er godt, sådan, hvis du virkelig anstrenger dig. Et lille skridt for mig, men et meget stort skridt for dig. Det har du ret i. Ja, lige præcis. Det er rigtig godt, det her. Ja, men har du ellers hørt noget? Går der ellers nogle rygter? Nej, ikke noget, der omhandler det der i hvert fald, så nej, det... Hvad ellers? Hvad er der? Går der ellers og rygter? Nej, ikke noget. Nu har vi haft sådan en god dag i dag, ikke? Altså, det har været et godt og konstruktivt møde. Det er derfor, jeg ikke har lyst til at fortælle det. Er der godt nok også mange lange ører her lige nu? Ja, lige præcis. Jeg synes bare, vi skal den her lægge de næste 20 år. Ikke også? 20 år? Ja. Nej, det tror jeg ikke. Men Wagner... Godt arbejde med det her. Det var faktisk en rigtig god indsats. Det skal du have ud for. Ja, jeg er jo rigtig dygtig. Det ved du godt, Svig. Det er faktisk super godt gået, det her. Så jeg, men du holder ørerne åbne, og... Nej, øjnene åbne og ørerne lukket, eller hvordan? Nej, det tror jeg altså ikke til... Nej, Svig, nu stopper vi her igen, ikke også? Okay, du er på stikkerne. Du er på duberne. Du er min spion her i B, ikke?
Jo, det tror jeg nok. Finder du andre spændende ting, og overhører jeg andre spændende ting, så skal jeg nok belønne dig. Der kommer der en anden mand, ja. Der kommer min kollega der. Ja, så smutter han hurtigt igen, fordi han så mig, han er mega bange for mig. Ja, eller også så han, jeg stod her, han ved, at jeg er helt styr på det. Ja. Ej, det er jeg ikke så sikker. Nej, jo. Det er jeg du har fået styr på det her, altså du ved, hvordan man gør det, du... han er en svær ham der. Ja, det er ham der. Ham der kender jeg godt. Ham der kender jeg godt. Ja. Daniel der, han er... Altså, han skulle simpelthen... Ja, han skal... Han har det igen. Nej. Jeg har ikke tid til at stå og hygge snakke mere, kan jeg godt se. Ikke? Altså, nå, det har du ikke. Nej, det går ikke. Det var ellers... Det er altså hyggeligt. Det går slet ikke. Nej, men så vil jeg fyre de her gevinster af. Så ja, du må hygge dig derude, ikke også? Lad nu være med at snuble over nogle cigaretter og ryge dig skævt. Ja, det ved jeg da ikke. Mega kamp nu. Jeg tør ikke gå derop. Nå, men jeg vil vende tilbage til mit kedelige fængselsliv, ikke også? Ja. Du kalder bare næste gang, du har poletter nok til at bruge mine tjenester igen, ikke også? Helt sikkert. Ja, men tak for det. Vi ses, ikke også? Ja. Og godt, vi fik den der nøgle der. Den er altså meget, meget spændt på, om hvad den kan bruges til. Om det er nøgle til det der depot der. Det er jeg meget spændt på at se. Ja, men jeg bliver også nødt til at passe min... Er det vigtigt, at jeg passer mit almindelige vagtjob? Jeg kan ikke bare drøne rundt og undersøge det her mysterie, fordi så er der måske nogen, der fatter mistanke til mig. Nogle af de andre vagter, der er jo helt sikkert nogle vagter involveret i det her. Ja. Okay, de skulle Andreas. Jeg er heller ikke sikker på, at jeg får jailet nok lige i øjeblikket. Altså, direktøren har sagt til mig, at jeg skal til at få jailet nogle flere. Det dur simpelthen ikke, siger han. Men jeg bruger så meget tid på at undersøge det der. Nå, men... Skal vi lige se en gang. Han lige The Crazy Panda skriver lystigt til mig. Jeg kan ikke huske dig, Crazy Panda. Nå, du står bare der og vifter med din hakke. Ja. Jeg tror, vi lige tager en runde mere her og ser, om der sker noget. Og ellers så... Drøner vi altså ned og prøver den der nøgle og ser hvor det, hvad der er inde i det rum der. Ja, der sker ikke noget. Der er fredeligt nu. Der er styr på tropperne. Jeg er heller ikke alene. Jeg har Esmio og Esmio. Du ser altså ikke særlig godt ud. Det gør du ikke. Jeg vil nok gå til lægen, hvis jeg var dig, fordi det ser ikke godt ud, det der, min ven. Nej, det gør det altså ikke. Nej. Jeg tror, du skal gå til lægen, ja. Ja. Hej. Du står vel ikke og sover, vel? Hallo? Står du og sover? Hallo? Så kan du lige vågne op, du. Du skal ikke stå der og sove. På vagt. Du er på vagt, mand. Du er endda A-vagt. Ej, hvad sker der for noget? Esmio? Ej, det er simpelthen skændsel, altså. Skændsel. Nå, men... Men lad os lige drønne ned og se. Jeg ved næsten ikke, om jeg tør. Skulle jeg have haft nogen med mig? Men hvem kan jeg stole på? Er der nogen, jeg kan stole på herinde i det her fængsel? Er der nogen af mine vagtkollegaer, jeg kan stole på? Altså, det der med, at jeg blev slået ned hernede i vagtgangen, det kan jo næsten kun være af en anden vagt. Eller officer. Ja, det er sikkert en officer. Men så kunne man måske tro, at det bare var ham der vind. Men det tror jeg nu altså faktisk ikke, det er. Det er han slet ikke. Det skal jeg ikke sige, men det er han simpelthen bare ikke klog nok til at være involveret i sådan noget her. Han er ikke så skarp i potten, ham der vind, vel? Så jeg tror ikke på, det er vind. Men jeg ved ikke, hvem jeg kan stole på. Men lad os gå ned og prøve. Lad os gå ned og prøve at se, om vi kan komme ind. Okay, hvis jeg nu kunne huske, hvor er jeg henne? Jeg tog helt vildt rundt. Det er her, det er den her vej. Ej, jeg bliver helt rundt forvirret. Og det var også ham der kollegaen deroppe, der var så grøn i hovedet. Hvad er det for noget? Nå, lad os prøve at se. Den virkede. Jeg kan komme ind. Fremsværet. Det er fremsværet nu. Står der ikke renoveres?
jeg synes godt nok, at der er lidt mange spindelvæv. Hvad er det for nogle kister? Er der noget kister? Nej. De er tomme. Det var da mærkeligt. Det var da mærkeligt. Det forstår jeg ikke en pebermyntefis af. Nå. Lad os se, er der noget hernede? Åh, udover masser af spindelvæv. Det er der så rigeligt i dag. Men hvorfor har man i gang med at renovere den her? Hvorfor den ikke bare, som den plejer at være, en almindelig celle? Og en låst dør, som man ikke kan komme ind som vagt. Det var mærkeligt. Okay, et billede inden her. Det virker underligt. Jeg lukker døren, så er der ikke nogen, der kommer, der kan snige sig ind bagfra os. Et billede. Kan vi komme ind nogen steder her? Kan vi det? Hvor er henne nu? Der var en hemmelig gang. Nu bliver det altså på snigeren. Hvad er det her for noget? Hvad er det for et sted? Adgang for buts. Livsfar. Tør jeg fortsætte? Jeg synes, jeg kan se, der står noget der. Hvad med den her? Den låst. Den går jeg godt under. Depot. Depot 10. Og Boris Bot. Hvad laver Boris Bot her?